Hey dudes, det er Kongen her, og velkommen tilbage til endnu en mega fed episode af Roblox, for jeg håber, at jeres dag er mindst lige så fed som min og for min. Den er rigtig, rigtig god. Hvorfor skulle det ikke være det? Så vi spiller Magic Story 2 i dag, fordi vi spillede nemlig 1'eren for noget tid siden, og nu er der kommet 2'er, så måske finder vi endelig ud af, hvordan det slutter. Selvom jeg kan ikke huske, hvordan 1'eren sluttede, men det finder vi måske ud af til dagens video. Der har vi taget en gun med, fordi vi ved aldrig, hvad der kan være ude i sådan en skov. Så tag en gun med, og så har vi taget kongekronen på, fordi så kan folk se, at det er mig, der er konge. Så vi hopper herind i den her bus her. Sådan. Kongen er sat. Kongen skal vide, man ikke sidder bagved. Kongen skal der op foran. Okay, kongen sidder bagved, fordi så sidder de her foran, og hvis bussen kører galt, så ryger de ud af bussen fast. Så er jeg den sidste. Velkommen til det store show ude i skoven, hvor der er et bål. Og klokken er 11 om aftenen. Det er tid til at se, hvad der gemmer sig inde i flammerne. Det her er tryllet. Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Vi venter på dig. Sådan. Bogen er blevet brændt. Det er overstået. Det er bogen med alle tricksene i. Al magien. Jeg kan ikke tro, jeg er endelig fri, sagde tryllekunstneren. Måske burde jeg finde min familie nu. Ja, det kunne du gøre. Jeg vil rigtig gerne se min mor. Det lyder mærkeligt. Hvem? Goddammit. Og mine brødre. Ja, okay. Men hvad sker der? Der er ild i bålet. Det er det, der sker det dog. Og der, okay, så slukker den. Okay, så gætter jeg på. Så kommer vi nu til skov til byen, ikke også? Så er vi fremme. Solen skinner. Lygten er der. Klokken er 10 om morgenen. Det er en skøn dag at være i live på. Ja, vi er tilbage igen. Hvorfor har du hele tiden lukket øjnene? Det er da mærkeligt. Vi er tilbage om 3 dage. Hvad? 3 dage? Hvad skal jeg så lave? I skal ikke glemme, I skal fodre Larry. Jeg skal tage huset, skal huske at spise noget. Er det min mor og far, der så er væk fra mig nu? Ja, vi ved det godt. Vi er ikke børn mere. Jo, det tror jeg, de er. Det tror jeg, de er. Hvorfor skal de ikke med? Okay, forsigtig. Lad være med at lukke fremmede mennesker ind i huset. Jamen, hvad nu, hvis de har pizzaen? Hvad? Hvad skal jeg? Farvel, skønne skattebasser. Farvel. God, du er pilemor. Okay, farvel. Ha' en rigtig god tur. Vi skal bare game. Vi skal lave LAN party ude i køkkenet. Vi skal bare game hele weekenden. Vi ses. Så mor og far kører ind i den mørke tunnel. Aldrig for at blive set igen. Og i mellemtiden, der gør vi bare klar til en kæmpe fest. Ikke? Okay, der er mig og... Der ligger penge på bordet. Og mor og far er taget på en tur. Kom, vi skal... Det er bare Larry. Vi skal huske at fodre ham. Det betyder, at vi er fri i 3 dage. I 3 dage kan vi lave lige præcis, hvad vi vil. Hvorfor ligger der penge alle mulige steder? Ja, det er en god idé, vi sætter ild til huset! Det skal nok gå godt, det her. Okay, hvor stor en familie er det her lige, der bor her, altså? Øj, der er en kiste! Der er en kiste med monetas i! Åbn den. I need a crowbar. Vi skal bruge et brækjern for at åbne den. Det er mig, der bor her, jeg skal ikke bruge noget brækjern. Der er billedet af en and. Damage 10. Den koster 20. Jeg har ikke nok penge. Hvor mange penge? Jeg har 8 penge. 3 æbler giver et guldæble. 3 dem der giver... Hvad for noget? Hvad? Hvad er det for nøglefragment? Hvad er det her, der sker? Hvorfor? Er der penge nede i den her? Der kan godt være penge nede i den her. Et nøglefragment mere? Okay, så vi har 2 nøglefragmenter. Hvis vi finder 3 nøglefragmenter, så kan vi få en nøgle! Så er lidt de penge, der ligger der. Thank you! Godt nok ved at blive sent nu. Jeg har bare gået og rodet i skrald hele tiden, men jeg har ikke fundet et tredje nøglefragment. Goddammit, vi har 2 nøglefragmenter, og vi har en del penge nu. Og vi er den eneste på serveren. Vi er helt alene hjemme. Der er en, der laver tryllekunst noget foran. Det skal jeg videre med til at se. Larry? Det er bare Larry. Hvem åbner døren? Okay, jeg burde måske slukke. Det er ikke godt det der. Vi slukker lige. Ja, vi slukker lige, så er der... Altid sluk for de komforter, du går, ikke også? Lille pro-tip for Come Keen Gaming der. Og der er gratis penge her også, mand! Fedt! Okay, jeg sætter mig her. Jeg er klar til at se. Sidst, der var det tryllekunstner inde i skoven. Nu er det bare tryllekunstner i byen, eller? Er det på den anden side, eller hvad sker der her? Okay, mens vi venter på, at tryllenummeret starter, så spiller vi åbenbart fodbold. Og jeg har fundet et KB. Kan du se det? Okay, hvordan gør man det her? Skal jeg stå på mål? Jeg gider ikke stå på mål. Kan vi lige få bolden herovre, så laver jeg et om...
Nej. Bare rolig, jeg har den. Kom Keen på mål, inden det kan gå galt. Hente toilet, der har reddet den. Genialt, det der. Og så bare... Pow! Jeg har bandt det ind, mand. Hui, henover. Hui! Det var jo tæt på, det der. Okay. Nej! Nej. Den var jeg ven. Sådan, bande. Og så... Hvad laver de tre derinde? Prøv at se. Jo, det er tæt på det der. Ja, et over. Hui! Ja! Skåret, kom gift! Genialt, det der. Har vi så vundet nu? Det står 1-0 til Come Keen Game. Nej, du kan tro nej, kære du. Væk med dig, bold. Nej. Og så bande. Der. Oj. Der. Nej! Der. Hvem? Nej! Sådan. Saved by the bell, mates. Det var nemt nok, det der. Starter det der tryllenummer snart? Eller hvad sker der, mand? Okay, showet starter kl. 11. Jeg kan lige nu bryde den her opgave, ikke imens? I need a crowbar. Jeg har en crowbar to open this. Ja. Øj! Der var... Okay, så crowbaren, den kostede 60, og så ind i den var der 40. Okay, det fik vi ikke så meget ud af. Lad os bare sige sådan. Han har åbnet den hemmelige dør med en hemmelig nøgle. Jeg vil også åbne den hemmelige dør med en hemmelig nøgle. Hvad sker der? Må jeg også? Det gyldne bat. Der er guldæble. Og så er det gyldne bat. Jeg kan købe det gyldne bat med de penge, jeg fandt. Hvad sker der? Hvad så sej vi er nu? Vi er mega sej. Okay. Men showet starter om 2 timer. Og 2 timer, det er gratis penge herovre. Simpelthen nødt til at sætte mig så sted på første række nu. Vi er klar, ikke også? Jeg er klar. Hvis ikke det her bliver et godt show, så får de med battet. Det er det. Nu begynder det store trylleshow. Kom Keen har fået en plads på forreste række, og han har rejst sig op på sin stol for bedre at kunne se, og så den bagved slet ikke kan se noget. Det, så er der nu han sat sig ned igen. Men ellers så har starter. Jeg har et bat, og jeg er klar til at bruge det, hvis ikke det her bliver et fedt show. Det skal være med til så fedt som Gamer Life. Hej alle sammen, og velkommen i dag til at se jeres største trylleshow nogensinde. Mit navn det er Ethan, og jeg er den bedste tryllekunstner i den her by. Ethan, var det ikke ham, der blev mobbet i skolen? Han er blevet tryllekunstner nu. Er I søde lige at klappe af mig? Nå, det gør vi ikke. Det gør vi ikke. Hvem er det, der går derovre? Der var ikke nogen, der klappede af ham overhovedet. Men han skal også gøre et eller andet. Han kan ikke bare sige klap, så klapper de. Der er nødt til at være noget tryllerylle, ikke også? Nå, lad os begynde showet. Ja, det tror jeg nok. Hvad med noget fyrværkeri? Det virker ikke så tryllenummer, mindre det kommer ud af din mund. Er det tryllenummer, at han fyrværkeri af, eller? Det er da ikke et tryllenummer. Alright. Til mit første tryllenummer, der skal jeg bruge en frivillig. Ikke mig vel? Thank God. Det er altid dem, der dør nemlig. Kom her, og så Hvad nu? Kan I høre det der? Hvad er det for en lyd? Det er bare en bombe. Det er bare en bombe, der kommer. Det er bare en bombe. Han har gjort det. Så trylle, rylle, rylle. Så er vi alle sammen døde. Tak fordi I så med. Hvad? Det brænder. Hvad skete der lige der? Der ligger en der. Hvem er det? Og hvad er det der? Er det en kæmpe hundlort? Det er da mærkeligt. Er det en person? Jeg tror, det er en person. Og jeg tror, det er en hat, der ligger ved siden af ham. Okay, vi har taget ham tilbage i sofaen. Og hatten skal åbenbart ikke der. Der kunne jeg da så sidde, men der ligger vi åbenbart hatten i stedet for. Okay, fedt nok. Okay, jeg beskytter ham. Jeg har et bat, så hvis... Nej! Gem det bat væk. Og han vågner nu. Jeg tror pokker, jeg er lige tæret med et bat, mand. Jeg tilbuderet så hurtigt. Kom jeg til at ødelægge noget? Er du ødelagt noget? Du ødelagde hele scenen, hvor der var tryllenummer nu, og så skulle der være Gamer Life senere, ikke også? Så det er noget gøjl. Men hvem er du overhovedet? Jeg kan ikke rigtig huske noget. Jeg slog mit hoved rigtig hårdt. Det eneste, jeg kan huske, det er, at jeg kan bruge magi. Vil du se en drage? Nej, jeg vil ikke se en drage inde i mit hus. Og så kæmpede jeg med sådan en dæmon. En dæmon, siger du? Ja, en dæmon. Prøv at tænde for TV'et. Jeg har lige slukket det, mand. Breaking news. Der er skyggemonstre over hele verden nu. Det er mærkeligt. Vi kan ikke lide skyggemonstrene. De har begået indbrud på biblioteket. Nej. Men bare rolig. Politiet prøver at se, om ikke de kan få styr på det. De ved ikke helt, hvor de her monster kommer fra, men de skal nok finde ud af det, ikke også? Bare rolig. Hvis alle sammen bliver hjemme indtil videre, og ikke lukker skyggemonstre ind i huset, det vil bare være fedt.
Altså, det der skete var, at jeg kom til at brænde en magisk bog, og så nu alle de her skyggemonstre over hele. Og jeg kan ikke gøre noget ved det, om jeg har ondt i hovedet, og jeg kan ikke rigtig huske, hvad der skete, og man må ikke sove her, indtil jeg får det bedre. Det er det eneste, jeg beder om. Det er også rimelig meget, du beder om. Eftersom, skal vi stole på ham? Ja, vi stoler på ham. Ja, vi stoler på ham. Det, han er den, der har sluppet monstrene fri på hele verden. Kan vi stole på ham? Ja, det kan vi godt. Det tror jeg godt, vi kan. Ja, du må godt sove, sagde Kamkina Fixel, som den store leder i gruppen, han var. Men kun for én nat. Min mor og far nemlig sagt, at jeg ikke må lukke nogen fremmede ind. Ikke også? Så vi går på kompromis og lukker én fremmede ind én nat, i stedet for tre fremmede tre nætter. Nådan. Okay, han snorker meget. Det er lidt irriterende. Han skal snorke så meget. Dag nummer to. Åh, han larmer mega meget, når han sover. Jeg har et bad. Hehe. Øj! Kan man skade hinanden? Vent, han er væk. Prøv at se, der er noget nede i køkkenet. Jeg kan tæve folk med det her bat. Jeg elsker det her bat. Tak fordi I lod mig sove her i nat. Jeg har købt en Bloxy Cola til alle sammen. P.S. Jeg kan stadig ikke huske, hvad jeg hedder. Har du købt en Bloxy Cola? Den tager jeg. Dips. Sådan der. Så jeg ved ikke med jer andre, om I også skal have Bloxy Cola, men jeg har fået en Bloxy Cola nu i hvert fald. Jeg har råd til et æble. Thank you. Et æble har han råd til. Sådan, vi har ikke så mange penge, ja. Men vi har et æble. Åh, Dennis' kat er blevet væk, men så George er væk. Goddammit. Jeg skal bruge flere æbler. Jamen, kan jeg ikke give dig mit æble? Så har vi tre æbler. Du har også battet nu, hvor er du sindssyg. Skal vi battle? Fordi vi har begge to bat. Så battler vi. Alle har bat nu, mand. Kom, lad os battle. Du har gyldne æble. Jeg har også et gyldne æble. Slap af. Åh, du lige det gyldne æble? Han åd det. Du skal spise det, når du har ikke mere liv. Altså, sådan nu for eksempel. Godt nok, det er ved at blive lidt stormvær her. Lad os prøve at se, om der står noget på TV'et om stormvær. Skal vi gøre det? Men TV'et virker ikke. TV virker ikke mere. Det virker ikke. Jo, der er myrekrig. Det er de sorte mod de hvide myrer. Hvem vinder? Ha, spændende, hva'? Okay. Vi burde blive inden for resten af dagen. Husk at fodre Larry. Okay, nu har vi ventet i en time. Alle sammen. Hele byen er væk. Alle i byen er væk. Hvad der sker? Hvad er det? Det er som om, der er en oppe på scenen. Der er en, der står deroppe. Kom, lad os gå ud og vise ham vores bat. Kom, jeg er ikke bange. Jeg har et bat. Hey, kan I høre det? Jeg tæver med battet. Ethan? Er det dig? Jeg tror, det er Ethan. Er du okay, Ethan? Det var bare fordi, du blev væk, og... Jeg har brugt så mange måneder på at forberede mit show. Jeg har brugt så meget tid på at øve mig på mit show. Alt sammen for ingenting. Fordi ham der bare ødelagde det hele. Men heldigvis, det rigtige show skal til at starte nu. Oj. Okay, jeg går herover, hvis I lige klarer det ham der, så går jeg herover imens. Hvad nu det her? Ser du der? Hvad skete der? Er der nogen, der har fundet Geo? Alle sammen, slap af. Det er bare et tryllenummer. Jeg går lige her. Okay, angreb skyggeklonen. Jeg lover for at smadre den skyggeklon, mand. Yeah, død skyggeklon. Død skyggeklon. Har vi... Har den nu evigt liv, den her skyggeklon? Noget sker der? Jeg vil ikke, vi gør noget. Oj, så sker der noget. Yeah. Så han mister liv der. Okay. Nu gør vi det. Here we go, man. Here we go. Okay, kom derovre. Gratis penge! Thank you. Og vi kan tæve hinanden. Okay, vi skal angribe skyggeklonen igen. Den står bare der og gør ingenting. Okay, han har mistet en tredjedel liv nu, cirka. Så det kommer til at tage lidt tid, det her. Ikke dårligt, sagde Ethan, den onde tryllekunstner. Slet ikke dårligt. Jamen, hvad? Okay, lad os prøve at se, om I kan klare det her. Det kan vi godt, jeg har et æble her. Nam. Åh, nej! Stop af! Jeg har også en Bloxy-cola. Nam, så har jeg 100% liv. Hvad har vi gjort dig? Okay, han har mistet over halvdelen af sit liv nu. Nu forsvandt livet. Er det meningen? Det er meningen. Herovre kan man købe de nye Kamkin gummihænder merch i øvrigt. Hvis nogen skulle mangle en gummihænder, så kan man købe dem herovre. Kamkin gummihænder. Nyt på shoppen. Skulle der være noget? Så tæv den! Yes! Okay, jeg tror, hvis vi tæver den der skyggeklon en gang til, så klarer vi den. Ikke også? Og så kommer den op i... Ja, nej. Skriv ned under lige nu. Kommer den op i bagefter? Ja, nej. Jeg tror, der kommer den op i. Gør du? Let's go. Skyggeklon.
Måske den sidste skyggeklon. Vi tøver den nu. Han har ikke dræbt nogen af os endnu, fordi vi er for sindssyge. Men skyggeklon, you're going downtown, man. Vi gjorde det, der gjorde det. Der er der stadig mere liv, og god damn it. Jeg vil kun lade dig tage over, så jeg står med bad. Hvad sker der, man? Sådan. Øj, så kan jeg lige spise mit guldæble. Nej. Fik ikke engang fuld liv af det. Hvad skete der, sagde Ethan? Jeg kan næsten ikke tro det, I klarede mig. Det er ikke vores første gamingspil, det her, vel? Men det er lige meget. Jeg er da ligeglad. Jeg kommer bare tilbage endnu stærkere, end jeg var før. Hahaha, okay. Fik vi ham ikke? Men vi fik ham da. Men han er væk nu. Nu begynder det at regne. Er det syreregn? Jeg skulle igennem mit guldæble. Jeg skulle igennem mit guldæble. Vi skal huske at fodre Larry. Okay, vi kan ikke gå udenfor mere. Der er ikke sikkert derude. Luk døren. Hvad sker der? Hvorfor er døren åben? Skal ikke noget af? Skal vi gå udenfor? Der er skyggemonstre. Der er mange skyggemonstre. Okay, jeg går op ovenpå. Der er bedre op at være op ovenpå. Der er bedre herop. Ja, vi hygger os herop, men det er så meget federe, mand. Hvem har stjålet alle mine penge? Jeg havde mega mange penge og slik dernede. Der er nogen, der taget. Det er da ikke i orden, mand. Larry, hvad siger du? Så du, hvem der gjorde det? Skal vi gå ud og udforske? Er nogen? Eller kom lige med. Jeg kan ikke kun være mig, der skal ud og udforske. Okay, vi er sammen med hvem der boss. Kan jeg se det? Yeah. Sådan. Kom, Kim tæder dem. Hvad skete der nu? Dag 3. Var det godt eller skidt? Jeg mistede liv af det. Er der nogen, der har et guldæble? Du skal ikke slå mig med det der trappe af, det er helt sikkert. Okay. Om en dag, så kommer mor og far. Det er ikke mor og far, der banker på der. Det er tryllekon. Det er bare ham der. Det er bare ham der, der stalker helt vildt. Okay. Men jeg kunne ikke gøre noget. Dæmonen var bare alt for stærk. Hvad snakker du om? Os alle, der lever i verden, er blevet monstre. I de eneste, som ikke er blevet til monstre. Er vores mor og far så blevet til monstre? Det er altså din skyld. Hvorfor skulle du også udlægge den der bog, altså? Jeg er så ked af det. Men det var en virkelig dårlig bog. Jeg brugte en spell. Jeg brugte en trylleformular for at redde jer. Det er derfor, at I alle sammen er okay. Fordi det var fordi, vi stolede på ham. Jeg sagde, vi skulle stole på ham. Okay, men nu er vi nødt til at stole på ham. Vi har allerede stolet på ham. Så sagde du til ham, hvad der skete med Ethan. Ja, og så kom der, så sagde det boom, og så tædede vi ham med battet. Så han blev til et monster. Og fik superkræfter. Det er lidt irriterende, det der. Kan du nære dig? Nej. Okay, jeg er nødt til at stå her. Han bliver i vores hus. Så finder han ud af, hvordan vi kan klare den onde dæmon. Hvad skal vi så gøre? Kan vi lukke døren måske? Kunne det ikke være fedt? Hvad? Kunne det være fedt at lukke døren? Det tror jeg nok. Hvad laver du? Du kan ikke bare gå ud og tæve løs på dem, altså. Okay, vi er nødt til at hjælpe ham jo. Vi er nødt til at hjælpe ham. Om vi tæver dem. Godt lavet, mand. Godt lavet, Frederik. Yeah. Jeg mister også liv på det. Jeg har brug for alt mit liv, ikke også? Jeg vil ikke tæve flere nu. Jeg synes, han sagde, at alle var blevet til monster. Undtagen ham, der sælger bananer herovre. Han er ikke blevet til monster. Okay, vi har 2 bananer, tak. Thank you. Og så spiser han en banan. Det giver lige lidt liv. Det var dejligt. Det var dejligt. Tak for bananen. Mr. Bacon, tak skal du have. Er du okay? Der er mange monster derude. Ja, jeg har det fint. Okay, alle sammen kom tilbage. Jeg har fundet ud af, hvordan vi klarer monster nu. Skal vi? Okay. Okay, jeg kan mærke, at dæmonen kommer. Han er lige i nærheden. Han ved, at vi er de sidste, der er i live. Vi har et valg, vi skal gøre. Men skal vi blive hjemme og vente, eller skal vi kæmpe mod dæmonen? Jeg synes, vi skal blive hjemme og vente. Ikke også? Vi har kæmpet mod ham en gang. Vi har vist ham, hvem der er boss. Vi har ikke så meget liv tilbage. Så okay, vi bliver her. Okay, en god dag. En god dag. Efter noget tid faldt I alle sammen i søvn. Men der er noget, der ikke er rigtigt. I er nødt til at vågne. Hvor er de andre henne? Hallo? Oi. Jamen, jeg sov. Hvor er de andre henne? Gå nedenunder. Jeg er ikke sikker på, at jeg vil lede noget. Har jeg mit bat? Her tryllenummermand. Her tryllenummermand. Der er han død? Jeg tror ikke, han er død. Gå udenfor. Nej, ikke Larry! Vi glemte at fodre Larry. Mor og far bliver så sur nu. Nej. Rip Larry. Hashtag rip Larry. Det er vi nødt til. Vi er nødt til lige at hashtag rip Larry. Anders, vi skal lige have noget afskedsmusik til Larry. For Larry, han var altså en god fisk.
Det er vi bare nødt til at have nu. Men hvor er alle sammen henne? Ja, det ved jeg heller ikke, mand. Der er nogen oppe på scenen. Ja, det kan jeg godt se. Det... Jeg brødes mig ikke om det, vel? Hallo? Mit navn... Okay, lad mig lige præsentere mig selv. Jeg hedder Charlie. Du vidste, jeg kom. Og du valgte alligevel at blive inde i dit hus. Det var en fælles beslutning. Det er sjovt. Mennesker, de er allerede sjovt. Alle du ved, alle du kender, er nu blevet til monstre. Din hele din verden er ødelagt. Og ham der troldmanden, du hedder Harry, han blev dræbt af mit svær. Hvad? Nu er det din tur. Hvad? Bliv en af mine fodsoldater. Harry? Jeg kan huske det navn. Ivan Lorentzen. Husk det navn! Jeg mener Harry. Vi fik bad ending. Det betyder, at vi nu er blevet monster, og der er slet ikke nogen tilbage i hele verden. God damn it! Men hvad nu, hvis vi i stedet for at sidde og vente, besluttede os for at kæmpe mod dæmonen i stedet for? Hvad? Vi kæmper mod ham. Jeg tror, at det her er vores eneste mulighed. 3 timer senere. Men regnede det ikke? Regnen er stoppet. Okay, men det var også nat, var det ikke? Så du... Okay, han kan komme når som helst, du. Vær forsigtig alle sammen. Jeg er forsigtig, jeg har taget et æble med, jeg har taget mit bat med, og dæmonen er lige der. Vi vil ikke være dine fodsoldater. Eller, jeg er den eneste, der er tilbage, men jeg vil ikke være din fodsoldat. Giv op og bliv min tjener. Nej, det er det, jeg sagde, jeg ikke vil være, ikke også? Aldrig. Vi vil tage kampen op mod dig. Ja, vi vil så. Det her er der, hvor det slutter for dig, sagde Kamkin Official med bævende stemme. Vi kommer ikke til at give nemt op. Oj. Nej! Han stak sværet igennem tryl... Jeg kender jeres tricks. I kan ikke slippe væk den her gang. Nej. Nej. Er du okay med det der? Du fik godt nok lige sværet igennem dem, men... Er du okay? Det kan ikke være her, det slutter. Det... Jamen uden dig, så kan vi ikke vinde den her kamp. Du er det eneste, der ved, hvad vi skal gøre, altså. Det er ikke her, det slutter, sagde han. Jeg har flyttet al min kraft over i dig. Og i mig? Yeah! Og i mig. Kæmp mod ham og vind. Okay. Interessant. Så nu vil du kæmpe, hva'? Jeg kan ikke se, hvor sej jeg er, mand. Jeg er da mega sej. Okay, det her det kommer til at gå hurtigt. Jeg er lige så sej som Ethan nu, men... Oj, slap af, spil. Men jeg vandt jo over Ethan, inden jeg var sej, så... Okay, så du kaster svær efter mig. Skal jeg kaste min æble efter dig også? Oj. Er det lidt irritant, det der? Den... Jeg er lige ved at få den på mig hele tiden, jo. Okay, slalom. Det er det eneste, der virker. Okay, irriterende type alligevel. Oj. What the crap? Ui. Okay, dæmonen. Så kan vi kæmpe mod ham nu. Skal vi bare hoppe derop og smadre ham, eller? Ses, dæmon! Men... Oj. Så fik han lige med min kæmpe battle face, mand. Så den her plads, vi er på, den bliver bare mindre og mindre, eller? Okay, så er det nu. Så er det nu. Vi klarer op i en. Op. Tævløs. 2, 3... Han skal altid have 4 slag, så bliver han sur. Vi har slet ikke mistet noget liv endnu. Giv op alle sammen. Selv med de her nye kræfter, så kommer du ikke til at kunne slå mig. Jo, det tror jeg nok, jeg gør. Vi får se, sagde Kamkin Gaming med mod i stemmen. Der kommer flere svær nu. Der er ret mange svær nu, vil jeg bare lige sige. Der er ikke meget plads til mig herover mere. Oj. Og jeg gik lige ind i sværet. Au! Jeg spiser mit æble nu. Så han kommer på 99% liv. 99. Oj, det er nu. Det er nu. Ja, tag det der! Dammit! Okay, vi har stadig 99% liv. Vi er good. Jeg tror, vi kommer til at vinde. Vent! Det kan ikke passe! Jeg kan ikke tabe til et menneske! Okay, det er lidt irritant, eller? Okay, vi skulle have gemt æblet. Okay, vi skulle have... Au. Vi skulle have gemt æblet. Vi skulle måske have gemt æblet. Okay, men jeg lige tager ham der i hvert fald. Jeg skal ikke have de der på mig. Nej. Irriterende type. Sådan, okay. Okay, vi mister ret meget liv på ham nu. Han er blevet væsentligt sværere. Vi skulle nok have gemt æblet, men... Det er hvad der er, ikke også? Vi har ikke æblet mere, så der er bare det. Der er ikke mere æbler tilbage nu. Stop så med de svære!
Og stop med det der. Au. Au, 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 au. Okay, så er du. Ja. Okay, jeg tror, hvis vi gør det en gang til, så klarer vi ham. Det her bliver mit sidste angreb. Gør klar til at dø. Jeg har kun halvdelen af mit liv tilbage. Vi mistede næsten halvdelen af mit liv lige før. Oj. Nej. Ej, au! Jeg giver op! Mike, give up! Hvad? Han er på knæ nu! Okay, jeg har brugt al min mana. Jeg har ikke mere power tilbage nu. Min krop reagerer ikke længere. Au! Hvis man går ind i dem, så forsvinder de. Ah, og man mister liv. Vi fik ham på en måde, fordi vi slog ham jo ikke rigtigt. Han gav op til sidst og forsvandt. Du gjorde det! Den dæmon kommer ikke til at være et problem igen. Nu bliver alle sammen normal igen. Betyder det, at jeg mister mit bat? Jeg mister ikke mit guldbat, vel? Nej. Og så er der noget, jeg er nødt til at sige til dig også. Jeg har fået min hukommelse tilbage, og jeg kan huske nu, at mit navn, det er Harry. Det er Harry, der er mit navn. Husk det navn, Harry. Du er ligesom min storebror, som forsvandt ind i skoven for lang tid siden. Jeg vidste, du ville huske mig. Selvfølgelig vil jeg huske, det er min storebror. Jeg kan da huske min storebror. Harry, jeg har savnet dig så meget. Kom, giv mig en krammer. For lang tid siden, da du forsvandt, så besluttede mor og far, at vi flyttede til den her nye by. De var rigtig ked af, at du var forsvundet inde i skoven. De gav aldrig op med at lede efter dig. Det er derfor, de er væk lige nu, tror jeg. De er sikkert ude for at lede efter ham i skoven. Hver weekend kører de ud i skoven og leder efter ham. Det er dejligt at høre. Altså, godt nok fandt de mig ikke, vel? Men det er dejligt at høre, at de prøvede. Penge derovre! De kommer nu, men jeg kommer ikke til at se dem, fordi min tid er kommet, og jeg kommer ikke til at overleve, at han stak sit sværd lige i maven på mig. Nej, du er okay. Du er okay, mand. Tak, men der er ikke noget, du kan gøre. Der er noget, jeg kan gøre. Prøv at se battet, det kan sikkert gøre noget. Bare sig farvel til mor og far for mig, ikke også? Vi har lige fået dig tilbage. Harry. Nej. Harry, hej. Det må du ikke sige til mig. De kommer lige om lidt, mand. I morgen, altså. 3 måneder senere. Tror I, Harry er okay? Jeg håber, Harry er okay. Harry? Vi burde være stolte af ham. Han var en rigtig helt. De græder. Jeg tror ikke, han kommer tilbage. Okay, jeg er nødt til at indrømme det, sagde Ethan. Den gut, han var en bedre tryllekunstner, end jeg var. Det er helt sikkert. Jamen, det er vi alle sammen enige om, Ethan. Du udlagde det hele. Så fik han sin egen statue. Bagli, Harry. Vi kommer aldrig nogensinde til at glemme dig. Magic Show 2. Har vi gjort det nu? Vi fik både bad ending og good ending. Og Harry fik sin statue, og endelig fandt vi ham, efter han blev væk i første episode. Wow. Kunne du lide den her video, så vil du meget gerne vise det ved at smadre subscribe-knappen og simpelthen give den en ordentlig på Sinkadusen lige nedenunder. Og husk også at trykke på kloppen. Og så er der ikke så meget andet at sige end tak, fordi du så med. Jeg håber, vi ses i næste video.